Hvad så YouTube? Hvordan skal den derude? Det er... Ja, vi ved stadig ikke helt, hvad vi hedder. DK Main Gaming. Gør vi det? Altså Okay. det snakkede vi lidt om. Ja. Det hedder vi måske. Det gode er, når vi lægger den her video ud, så ved de alle, hvad vi hedder. Ja. Så sidder vi sådan, vi har ikke noget navn. Eller, jo, selvfølgelig har vi det. Det er bare en overraskelse, fordi jeg allerede ved det. Eller noget. Surprise, motherfucker. Oh nej. Jeg glemte lige en alarm. Skal jeg sætte en? Nej, du sætter. Nej, jeg er i gang. Ja, nemlig. Det. Tidsdanning. Den bliver så bare lige sat på 9. Ja, ja. Det er zombie. Okay, jeg har ingen lyd, så jeg skal lige i 2 sekunder. Jeg har ikke specielt meget lyd. Nu får vi lige at se, om det her det bliver alt for højt. Det virker relativt okay. Vil du ikke åbne over til det der random webpan? Random Rika. Den har ikke brugt. Kan man egentlig også... Nå, okay. Kan du huske i Transit, der kunne man i det der køleskab, der er han, der kunne man gemme våben. Ja, det kan man ikke i det her, mener jeg. Nej. Har du ikke slået nogen ihjel endnu? Nej, jeg skulle ændre min lyd, og nu kan jeg ikke finde den. Zombierne. Det er fordi jeg slår dem alle som ihjel. Fordi Nej. jeg er badass. Der er badass. Ja. Okay. Ej, vi har ikke noget mod GP. Nej. Vi har ingenting imod gay. Skrådstræk bøsser. Slash ture. Slash ture. Resten ture. Jeg kan ikke finde nogen zombier. Lidt wave. Au. Dirty 8 mean. Jeg ved det. Kill det. Motherfucker. Tilbage. Nå. Våben. Zombie. Jeg vil også have våben. Må jeg have våben først? Fik du? Bam! Bang, Nicodemus. 5-7 duel. Og jeg Jeg skal altså stadig have lidt mere lyd på. Ja, det skal jeg også. Kan du ikke dække min røv? Så gør jeg det først. Jeg er nede i gang. Nå, okay, så dækker jeg det. Insta-kill. Tror den bliver for høj nu? Jeg tror den er god nu. Jeg dækker dig. Nej, ikke mens der er insta-kill. Det er jo det bedste tidspunkt på dagen. Lige fra morgenstunden, da jeg blev født, vidste jeg, at insta-kilddagen var den bedste. Bedste. Og så der ikke. Når jeg endelig finder en zombie, så er der ikke insta-kill på. Okay, gider du at dække den røv, jeg står her? Ja. Dækker den. Speaker så højt. Hvad sker der nu, når jeg går ind på det her? Bum. Zombie. Sådan der, så kan jeg høre ting. Jeg stod og klodede ind på din røv. Jeg dækkede den. Dækket. Exploding in my face. Hvorfor døde han ikke? Jeg klager. Hvad for en våben har du, siden du one-hitter? Jeg one-hitter ikke, jeg 2-hitter, men jeg gør det med et dual-våben. Så så du... det er 5-7's'ene. Dual. Duelse. De er rimelig sweet.
Dum. Jeg holder øje med dig. Jeg holder ikke længere øje med dig. Øj, så kommer de her op til mig. Fordi jeg er så hardcore. Nej, det er ikke engang med at skifte. Jeg tror, jeg køber en MP5. Den er også dejlig. Det er så lige spørgsmålet. Men man kan købe armor til den hele tiden. Det Det er ikke nødvendigt, når jeg har sådan 200 skud til mine duels. okay, den er ret god. Næ. Killstil. I den grad. En big size. Kommer du i skole i morgen? Ja, det tror jeg. Til jer, der tænker over, hvorfor jeg spørger, det er fordi Ture, han har været syg. Jeg har fået opereret min blindtarm ud. Så ved alle det. Ja. Og jeg skulle ikke lige have lov til at reload, vel? Nej. Wow. Wow. Hvad er det? Det kommer meget tæt på lige pludselig. Det er double. Så er det bare killstil. Nej! Jeg ved noget med, at man får 800 Nej. lige om lidt. Nå. Kommer du herind? Ja. Øverste sal. Jeg løber. Dø! De kommer efter mine skattepenge. Kan I holde dem? Bagfra! Jeg tager bagved. Wow, de løber bare sådan op gennem gulvet herinde. Det er snyd. De springer også i luften. Au, han kom gennem gulvet. Han. Bagfra for helvede. Max ammo. Reload. Jeg reload. Jeg tror, jeg klarer den. Ja, Damn. jeg kan i hvert fald se mere end 3 meter nu. Hvad har du så lavet der? Det der. Det lyder som en dag. Altså, jeg sidder stadig i nattøj. Ej, jeg var ude at spise brunch. Og handle ind Hvor spiste du brunch? på en eller anden pibers hus. Nu ved folk, hvor vi er. Hvis de ved, hvor det er. Tror jeg ikke, de gør. Jeg vil kunne aldrig godt sige være. det. Jeg vil aldrig sige det. Jeg er et sted i Roskilde. Det er jeg ikke. Killstil. Jeg holder for langsomt til. Nej, jeg skal blive. Max killstil. Mega killstil. Ekstrem killstil. Ikke hvis det var min kill. Don't go too close to me. I kill you. I kill you. I kill you. I kill you. Kill you. Double points. Så er der ikke nogen, der er ved at slå i det. Den Se. skifter ikke rundt. Dernede. Dum. Altså, jeg stod lige og skød lidt zombier herovre. Det var en helt normal dag, hvor så lige pludselig, så var der bare zombier i min baghave. I min baghave. Det minder mig om det der Plants vs. Zombies appen. Ja. Wanna give me a brofist, bro? Jeg kan ikke mini dig. Ej, har du købt den der? De koster 6.000, ikke? Jo. Der har jeg min MP5. Og vi ses i næste afsnit. Dum. Fordi Og starter du igen?